så det er sikkert. Det er ikke bruge en masse til at være området. Da 3 begyndte på Rummen i går, så var det egentlig meget fint sted. Det er ikke altid sådan noget, hvor vi tager noget begyndt i sommer. Først er der lige begyndt med her hele gældingen. Og så godt ældre mennesker, der altid tager på det samme hotel, når de er på ferie. Der er ferie for det første minut, fordi vi begynder over nogle gange. Hvis man har en god oplevelse, det er ikke også. Min de gamle, de på det samme hotel på Kreta med anden år. Ja. Det er selvfølgelig ja. Ja, og så kan vi gå rundt der, sådan på et græsbrødderpar, der har det, de ser lige julehisten til på sådan noget der. Ja, de er sgu gode, de er smart. Ja, ja. Det er så godt. Og med vi jo helt unge, der var det der, hvad hedder det, sådan en chancebillet eller et eller andet. Eller, Ja. Jeg tror det er ikke engang last minute. Nej. Det var sådan, du betalte ingen penge. Så vidste du ikke, hvilket hotel du, og du landet vidste du. Ja. Og det var ikke ret tit, den fik godt der. Nej, det tror jeg. Altså man drømmer om det der. Ja. Nu får man det 5 der. Det kommer aldrig. Det kommer aldrig. Jeg tror, vi var heldige en gang, men det var også Grækenland over. Men det var simpelthen familie og værtsmand, der var så fantastisk. Ja. Hotellet var ikke noget særligt. Nej. Det var alt det der ungdomsfælder. De gør det også godt, den her kultur. Ja, ja. Det er virkelig sødt. Ja. Men det er jo det der familiebrevet her. Vi har været nede en gang. Når min mor og far nede i det hotel, de har været nede på Martin Søster. Hun ville op i det. Hvilken by var det dernede? Ja? Hvilken by dernede? Så i år, så skulle de... Var det i år? Så de prøvede at være ind til Christianias. Nej. Nu skal de tilbage til Nikos og hans familie. Det gør jeg. Grækerne er også fede levemåde, synes jeg. Fede mennesker. Så er det varmt. Ja, der kan være varmt. Ja, det er spændende, hvordan sommeren bliver i år. Vi var den sidste år i Grækenland. Det var varmt. Ja, der var vi i Tyrkiet også. Det var også varmt. Ja, Tyrkiet, det er endnu værre, ikke? Og det var fandme hot. Grækenland, det var fint. Det var fordi, vi var så sted, hvor det der badevand, der var helt fantastisk. Stranden eller Nej, der var ingen strand. Der var bare sådan en bad, kæmpe på badebåd, hvor det var så. Ja, okay. Så vandet, det var sådan så klart. Ja. Så lagde vi speedbåd den dag. Ja. Speedbåd eller sejlbåd? Nej, det var nok nærmere en sejlbåd. Det var Birgitte, der Birgitte, der bookede, så hun bookede selvfølgelig den billigste, men mindst motorkapacitet. Det var vi ikke helt enige i. Husk Aarhus en gang. Ja, det gør vi også. Og det var ude at køre vandskutter mig med alle. Hold kæft, det var sjovt. Ja, det er fedt. Ja. Jeg tror nummer 2, så sad vi bagpå, så der har vi også penge, når vi kørte 2 og 2. Ja, så hvad vil jeg sige? Jeg tror nummer 2 sving, der drejer Valder skarpt. Det hænger jeg bare videre ud. Kæft, lad det nu køre kraft, det med ordentligt. Det var fandme sjovt. Der har vi prøvet en gang. Jeg var ikke med. Hvorfor var du ikke med? Var du syg? Jeg var lige til Thailand. Det der er fucking lille. Det var så prøvet. Ja. Men ord er det sådan til fart? Ja, han er mega forsigtig og nytænker sådan her. Så der skal han lige presses lidt ud over. Okay. Når han så først, og det, jeg har sagt til ham, vi har prøvet det så mange gange nu, når du først prøver det, og jeg skal til en god idé, og det er en god oplevelse, så kan du ikke stoppe igen. Nej. Men jeg skal lige have det først, og sådan er med alt, men også med, både med mad og med det hele, altså jeg skal det med, at han ved sgu ikke lige, hvad det er. For en line-cut eksempel, det kan jeg ikke lide, så prøver han i går. Det smager sgu godt det her. Ja. Men det har vi sagt, det er der i 4 år, hvis man kan lide det. Ja. Stille. Ja. Det er selvfølgelig ikke med, at man råber nedad. Ja, i min ord er sådan, de der venner, han har nogle, der er nogle lidt banditter, synes jeg. Ja. Man får guidet den rigtige vej. Ja. Det er jo ikke. Det synes bare, det er det der fordel ved, at man har været fodboldtræner og med omkring deres liv altid, ja. At man har en god fornemmelse af, hvem der er hvad. Ja. Altså, jeg synes egentlig ikke, altså, jeg synes egentlig ikke, at der er ikke sådan
rigtig mange sådan nogle helt dårlige selskaber, fordi man ikke er så Han lige så lidt. Elias. Han der han er bag. Nå ja, og Andreas der er, det er rigtigt. Der er nok nogen, der synes, du er dårligt selskab. Der er nogen, der synes, at du er dårlig selskab. Ja, det tror jeg. Nej, det tror jeg ikke. Det er bare Han fordi, er du også kan blive... lidt om sådan som Højer. Ja, men Højer, det er... Højer, han er faktisk... Han er jo ikke, der er jo ikke noget farligt i ham. Nej, overhovedet ikke. Så kommer det jo mindre, hvor han er lidt temperament. Han er bare sløv. Han er faktisk bare... Sløv med temperament. Nej, han gør sgu ikke noget. Han gør ikke nogen for tøjet overhovedet. Men der er nogen, der bliver lidt provokeret over, at dig og Thor og Sepp og sådan noget der. Fordi jeg er sådan, men det gode der er sådan en Sepp, der ikke... Min kammerat, han har sådan en hæs stemme. Så råber han altid. Og bare sådan en rigtig god dreng. Ja, han er en god dreng. Han har sådan en god grundværdi og stadigvæk en god moral. Han holder lidt... Han er ikke så dejlig. Der er ikke nogen, der er lidt mere. Nej. Selvfølgelig så er der en, jeg har ikke lidt. Han var sådan en, der Jens, der går ned i goppen. Så er det sådan, at han har hjemme i julen. Så var han lidt for stiv i Aalborg. Så når han stadig sådan, men de er væk. Så møder Sebastian med dem i dag. Så kom nu mig. Så er vi lige hjem. Så har vi lige en ret sådan en, så er det sådan, at det er